kigge. Jeg kigger lige. Ja, men det må vi også godt, jo. Død mand! Han har våbnet frem, han har våbnet frem. Kom så, kig. Våbenhælden fælder vist dig. Ja, men det er, hvis jeg ikke mister, så trækker han det jo ind. Ja. Så jeg håber på, at han gik frem. Okay. Jeg rykker. Vent lidt, Mik. Kom. Der står en helt fremme. Vent. Ja, han står der ikke mere. Jeg kører bare, så må jeg dø. Jeg løber bare. Kig rundt. Jeg ser en derovre, han er død. Kan du prøve at pille ham herover? Jeg kan ikke skyde med venstre overhovedet. Pas på herover. Holder du lige her imens? Jeg vil gerne forbi. Han er inde i vinduet.